Den vej med kameraet. Det kan man godt. Det giver ikke umiddelbart nogen mening, det her. Vi kører direkte tilbage til Pallis Andersen. Nå, men jeg skal blive klogere. Du skal blive klogere? Ja. Det kan jeg ikke sige. Jamen, det bliver... Skulle det ikke være målbart? Hvordan kan du... Okay, det skal være målbart. Det ene har en pointe. Jeg har tænkt mig rent faktisk at starte på en HD jo. Sådan, det hørte vi godt. Hørte vi det? Ja, lige præcis. Se lige igen. Jeg bliver HD SCM. Og hvad... Gør du det? Ja, det gør. Sådan, det synes jeg er stærkt. Barbara. Ej, det er meget tæt på. Jeg går lige herom til Barbaras barearm. Fordi Barbara har en barearm. Se lige den her. Barearm. Ej, jeg zoomer helt vildt derinde. Sådan, barearm. Hvad siger Barbara? Barearm. Jeg skal bare holde op med at spise nikotintyggegummi. Det er godt fortsæt. Ja, okay. Er det det? Ja, og det er ikke bare det. Det skal Og det skal du. Det er modtaget. Preben, og jeg gider ikke høre noget med at drikke mere eller drikke mindre. For det har du opfyldt alle de andre år. Men jeg er ikke helt færdig med at tænke. Det var den. Vi tager Mrs. Theater Drama Queen her. Prøv lige at se, hvor smuk hun er. Jamen, jeg skal åbenbart passe min søn lidt mere. Skal du det? Skal du det? Hvordan kan du passe ham mere? Hvis min mand skal slæse hårdt. Skal du, Nej, det handler ikke om dig. så skal du nærmest passe ham dobbelt. Så skal jeg jo bare samme som sidste år. Nej, hvad skal du? Samme som sidste år. Prøv at tabe de 5 kilo igen. Igen? Har du tabt dem? Jeg har haft tabt dem. Og du taber 5 mere? Nej, jeg har taget dem på igen. Jeg skal bare tabe dem igen. 5 kilo? Det er smukt. kedeligt. Det er fint. Jeg synes, det er sejt, du siger det. Nej. Nå, det er meget. Det siger du ikke noget. Ellehede. Taler du enormt meget om andre mennesker, kan jeg se. Ja. Det her kamera, der er ikke også. Ja. Ellehede. Ja. Rejse lidt mere. Hej. Nej, jeg skal ikke rejse mere. Skal du rejse mindre? Nej, det kan du Nej, nærmest det skal jeg ikke. ikke. Jeg Skal du rejse mere? Det kan du heller ikke. Nej. Det er nok status quo. Jeg vil faktisk være bedre ikke at stille ultimative mål op For hvem? for mig selv. For dig selv. Og det er både privat og på arbejde. Du vil ikke stille ultimative mål op for dig selv. Ja. At det hele ikke... Er det ikke lidt et pseudo? Nej, det er det ikke, fordi at i min verden, der kan man godt være meget sort-hvid. En gang imellem, så er det i orden at sætte nogle mål, som er ledende hen mod et bedre mål. Så hvad er vores målepunkt? Hun vil være mere grå. Jeg vil være mere diplomatisk, mere rund. Ikke fysisk. Okay. Mere rund. Friske. Preben først. Preben først. Altså. Preben Jeg har var ikke færdig med at tænke. Jeg havde faktisk udset mig dig som lille. Nå, jamen, jeg kan godt lide... Jeg er på... Hvem kan ikke? Nu må I kraftedeme med. Så må I hugge om det. Ja, I kan tage en fælles. Jamen, Der findes ikke jeg skal fælles. grine noget mere. Det kan... Det vil jeg gerne hjælpe med. Du skal være dit... René Kyllers fortsætter. Jeg skal grine noget Jeg skal mere, bære dine briller på end jeg daglig gjorde i basis. 2012. Det vil jeg gerne bifalde. Jeg synes faktisk, det er et fint forsøg. Ja, det er det. Meget fint. Men det er lidt svært målbart, men det er fint. Nej. Prepski. Jeg overvågning til. Du skal overvåge det til. Du skal være sammen. Men jeg har så mange projekter for næste år, at jeg er i tvivl om, hvad jeg skal sætte som mål. Ja, det er i år jo. Man må da gerne have flere. Det må man nemlig. Men det skal jo være sådan et eller andet mere definitivt. Ej, okay, definitivt. Altså, det skal i hvert fald være noget, som man ikke nødvendigvis ville have gennemført, hvis ikke det var fordi, man sagde til alle mulige andre, som så den her video, at man vil gennemføre det. Det skal ikke være så flæskefed, altså. Siger Mr. Tan. Prøv at komme med noget, du kan ikke kan gennemføre. Kom med noget, der er svært for dig. Nej, kom nu med noget. Kom nu med noget, mand. Nej, jeg har sådan lidt... Investere noget. Investere. Køb mere. Preben. Jamen, jeg kan jo ikke sige, at jeg vil være færdig af kønssygdomme, for jeg havde ikke nogen sidste år jo. Men ved du hvad, jeg kan sige til noget. Du kan prøve at investere noget af dig selv. Ej, men det der er luksusproblem, Preben. Hvis du ikke kan finde noget, du gerne vil lave om, Jamen, jeg har jo allerede planlagt de ting, jeg skal Jeg vil til at købe mit eget tøj. perfekt i forvejen. det er fordi, du gider ikke sige det til et kan. Ja, lige præcis. Det er fordi, du ikke gider Prøv at investere filme noget. Nick. Film Nick, så kan Preben tænke lidt Nick videre. tager vi senere. Han er sådan på sin egen film. Altså. Jeg har ikke noget sådan lige.
Så lige Thomas som en. Nytårsforsæt, det er så tarveligt. I'm perfect. Nej. Jamen, det er meget nemt. Skal vi have fat i Nick? Vi er nødt til at køre den lidt til en ånd. Skal jeg have fat i Nick? Han er der. Nick? Ja. Nick, det er Nick. Nej, jeg siger ikke Nick, det er Nick. Fordi det er jo unfair. Nu er det Nick. Hvor tæt skal vi på? Og vi skal tæt på. Det er jo nærmest dokkesåb. Vi er over i kraftigt under dogme her. Nick, nu er du på. Altså, hvad skal du? Er du helt inde på irisen? Ja, helt inde på irisen her. Hvad er det der nytårsforsæt? Altså, mit nytårsforsæt i det nye år, skal jeg være kortfattet, eller skal vi køre den Findes der nytårsforsæt for det forgangne år? Det tror jeg ikke, der gør. Nå, okay. Ja, du må ikke genere ham. Nej, det skal jeg. Kom, Hvad for nogle ruinadefingre, du lige havde der? Fokus. Nå, ja, fokus, tilbage til fokus. Mit nytårsforsæt er det samme som sidste år. Jeg vil arbejde mere, og jeg ønsker selvfølgelig at bruge mere tid på mig selv. Det mener du ikke? Jo, og... Nej, seriøst. Prøv lige at være seriøs. Okay, kort, ja. Mener du seriøst, du vil arbejde mere? Nej, jeg vil faktisk prøve at den her gang prøve at være en lille smule mere seriøs, og så vil jeg faktisk komme med et bud på, hvad jeg vil gøre i det nye år. Det er nemlig, jeg vil være mere nærværende i forhold til min familie. Sådan. Det er ligesom det, der handler om, mand. Sådan. Ja, Stort, mand. Ja. Du får lidt smækkys. Det synes jeg er fantastisk, for det nytårsforsæt handler om, det er netop at gøre noget, som man ikke selv nødvendigvis mener, man kan gennemføre, men som man håber, man kan gennemføre. Man vil gerne. Ja, filmer han stadig. Ja, filmer han. Og hvad er det, han har gjort det? Se, hvor smuk han er. Men altså, jeg er blevet flink. René er blevet flink, så nu vil han være mere flink. Altså, du er flinkere end Ceausescu, det vil jeg lige sige. Altså, han er død. Også Mussolini. Han er død. Ja, det er også sådan. Ja, allerede der har vi beviset. Paul Potts måske også, hvor du faktisk også... Lige præcis. Nu skal vi over og høre Preben. Ja, det skal han har... Preben har udtænkt noget. Jeg er perfekt. Jeg har ikke noget ønske. Vi ser alle på dig lige nu. Også næste år. Alle ser på dig. De næste og videoer forgår ikke. Vi skal altså kunne løbe rundt om Slotsøen. Okay, det vil lige sætte meget ned fra den. Men det er en gang i måneden. Preben, du skal ikke til at løbe maraton igen. Nej, det kommer jeg ikke til, for jeg har så mange planer for sergeantskole og alt det pis der. Det er sgu svært at sætte andre mål. Er det der planen for næste år? Jo, det ved jeg jo ikke. Det kommer jo på forsvarslivet forringer til. Nu taler du enormt meget, og så tænk på, at hele Danmark ser den her video. Alt det her. Hvad er så dit ønske? Sådan, det finder jeg. Det er for at slå en skid. Det synes jeg finder. Kom nu! Tag nu stilling! Jeg vil ikke være gråhåret til næste år. Er det ikke godt valg? Det er min plan. Hvis du får grå. Jeg farver mit hår, hvis jeg får gråt hår. Det er mine... Hold kæft, for det lugter af helvede. Ja, det gør det godt nok. Konklusionen på Preben, han vil være politiker næste år. Ja! Det er faktisk prøv at se min brune trøje. Ja, det er præcis. Helle Preben. Helle Preben. Spidt. Helle Preben. I øvrigt, så er mine forældre jo født i Sorning. Jamen, så vil jeg gerne sige tak for året. Noget vi dig? Ja, vi har styr på det. Hvad med dig selv? Jeg har også taget mig selv. Jeg har et nytårsforsæt. Okay. Jeg skal købe billet til, det der løb, hvor man løber i vand. Hvad fanden hedder det? Det hedder, det er også pisse ligegyldigt, for det er faktisk nu, jeg skal købe billet, ellers så når jeg ikke får købt. Så det gør jeg nu, og... Jeg har en computer med noget. Det er meget fint. Opfylder lige mit nytårsforsæt. Det er meget fint. Så sæt ned, og lad os høre, hvad dit nytårsforsæt er. Havretrølle! Havretrølle! Jamen, der er mange ting, jeg gerne vil gøre i 2013, som jeg ikke har gjort i 2012. Mange ting. Hvor lang tid har jeg?